Det skal man, fordi det er den vildeste tur, og der kommer de fedeste kunstnere. Du kan gange alle de ferier, du har været med på 5-10 gange, og du når stadig ikke op på det her niveau. Og altså, det er en tur, man aldrig glemmer. Hvorfor skal man ikke til Prag? Det er det, vi alle sammen venter på. Vi har haft den sjoveste tur sidste år. Folk kommer, og det er ligesom samlet der i vinterferien. Det er den sygeste fest, jeg nogensinde har været til. Stort og så vildt i Prag, og det hele er bare meget større end derhjemme. Så meget gang i den. Altså, der er så mange unge mennesker fra Danmark for eksempel sidste år, og nu kommer der jo også unge fra Norge, Sverige og Holland. Flere mennesker, bedre stemning. Og vi møder så mange nye mennesker, og jeg har stadig kontakt med nogle af dem. Så det er bare den største fest, altså. Christoffer. Christoffer Jomo. Altså, jeg tænker Aaron Trooper nu med hans Albatross. Christoffer. Har I set Jomo? Han er så charmerende. Tag ud og spille paintball. Gå ned og finder nogle caféer og slappe af. Og det er mega billigt. Ja, det er faktisk mega lækkert. Der er sådan et kæmpe stort magasin, hvor man kan shoppe. Jeg kan ud og se broen, som der er mange, der tager ud på, når de brager. Så det er ikke kun Duplex og Beer Factory, det er også shopping, det er kulturelt og altså, det hele. Nu flere der er med, nu flere der kender, når jeg møder dem. Det er bare fedt. Det er bare noget, man ikke skal være for uden i hvert fald. Jeg kan ikke se, turen er så billig. Turen er fed. Hvorfor tager vi ikke bare sådan? Hvorfor delen dog? Kom nu, lad os have en mega fed fest sammen. Ja. Altså.